Min mor er død. Virkelig død. Punktum. Sådan begynder årets udstilling. Det er umuligt at spole tilbage og ændre på. På trods af hun er død, fortsætter livet, fuglene synger, og månen bevæger sig i sin bue rundt om jorden. Og hendes roser bliver ved med at blomstre. Familiens hus er solgt, underskriften er sat, intet er for evigt. Alt er i bevægelse, på godt og ondt. Angsten for corona vil igen forsvinde. Kulturen vil forandres. Ja, selv mandens rolle er under forvandling. Set i et større kosmisk perspektiv, vil jorden også blive til noget andet. Det vi så at sige kan forholde os til, er øjeblikket. Det øjeblik, du møder i nuet ved at være der, sanse og observere. Det kameraet kan, er at bevare det sansede og observerede ved at tage ejerskab og gøre det evigt. Punktum. Som et varigt minde, som jeg selv kan forme og råde over.